Hvem er det? Fint da. Hun er godt nok så fin og så stor, så hun er så færdig. Det kan Så være, er det med jorden, Henrik. Det er du god til. det kan være, det er derfor. Åh, nej da. Vores lille ven. Nu snakker vi lidt. Ja, nu snakker vi lidt. Er du sulten, hvis du smasker lidt bare? Ja, hun søger næsten, hva'? Vi er sulten, kan jeg mærke. Det kan være, derfor hun sover så godt. Fordi at, altså, hun er så... Ja, hun er så færdig og så stor, ikke? Mm. Hun er så sød og så dejlig. Hey, lille ven. Du er sulten, det kan jeg godt mærke på dig. Vi har dommet lidt. Ja, så kommer tungen ud, så skal hun have en brystvort. Ja, jeg tror, hun skal spise. Så måske hun begynder med at Det er ligesom fugleunger. Altså. klage sig lidt mere De kan højlydt. også op, når de skal have noget. Det kan også sige, hun med at klage sig lidt mere højlydt lige om lidt. Så må vi jo tage hende ind til nødhaven. Ja, så smutter vi, så kommer vi ud i jagten igen. Ja, Hvor er det det er fint. fint. Ikke at sige så meget. Det er bedre end ingenting. Ja, nu ringer vi ud. Nu må jeg ringe tilbage til dig, når vi er færdige.